alle sammen, og velkommen til RT Pokémon. Som I kan se, så er jeg kommet lidt tilbage i miljøet, og jeg har derfor købt en dejlig pakke ved min gode kammerat Mahir Maxi. Og den vil jeg gerne afsløre for jer i dag. Så jeg tænker bare, at vi går direkte i gang med det. Selvfølgelig skal jeg få hårdt og ikke kort. Skal vi se her. Der er den første del. Og den anden del er lidt svær. Så tager vi sådan her, så kan vi gøre. Ja, sådan skal det være. Og så er der en lille hilsen. Hej Rasmus, som aftale får din PSA 10 Charizard. Ej, den er fed. Den er sjov. Nå. Skal vi så se, hvad der kommer så her i. Det er godt pakket. Så får jeg lige pakket ud og sætte det op. Og så kan vi dele glæden sammen. Jeg håber, I har en rigtig god dag. I dag er det mandag, og jeg er desværre syg lige pt. Så det er måske derfor, jeg lyder lidt anderledes, end jeg plejer at gøre. Men jeg håber, I kan være med mig. Det er godt pakket ind. Så tror jeg, I er ved at være der. Det er også. Det er sgu en masse slabs. Og sådan her. Der var et par stykker, lad os sige det sådan. Nå, vi starter med det første. Skal vi se, hvad jeg har fået. Gem 10 Charizard VMAX for Ultra Premium Collection. Ikke dårligt. Og det næste er også PSA 10 Gem fra Charizard Collection. Nummer 3. Gem PSA 10 Charizard Collection. Og så er der det gode gamle Evolutions, som de fleste nok kender. PSA 8 Holo. Okay, skal vi passe det på? Ja, den har lidt i kanterne. Ellers meget fint kort, så er der et eller andet hvidt. Nej, det var bare F-nuk. Og det næste kort. PSA 9 Reverse Foil fra Evolutions. Så vi er i gang med lidt Evolution sammen, kan jeg godt mærke, eller måske Charizard. Og Dark Charizard PSA 8. Så har vi Reverse Charmander fra Evolutions i PSA 8. Der er meget Evolutions. Charmeleon Niament PSA 8. Og en PSA 7 Reverse Pikachu fra Evolutions. Og sidst men ikke mindst, den har jeg glædet mig til. Jeg synes, at jeg har set rigtig mange PSA 10 graded af den her. Det er ekstremt, hvis man går ind og kigger pop fra PSA. Men 9,5 BGS, det er specielt. Og tænker jeg sidst men ikke mindst, så kan man se lidt af mine seneste pulls, men det er jo igen Charizards en masse. Ja, jamen jeg begynder at lave lidt videoer igen, så jeg håber I vil følge med. Og jeg har forhåbentlig en bedre stemme, end jeg har nu. Så men tak for at I ser med, og have en rigtig god dag. Hej.